Hej, i den her video vil jeg gerne snakke om Keplers 3 love. Kepler var en fysikus, der kiggede meget på planeterne og deres bane. Inden Kepler kom, var der allerede en mand, der hed Copernicus, som havde forstået, at det var solen, der var i centrum af solsystemet, og at det var planeterne, der kredsede omkring. Men det Copernicus sagde, er, at banerne for planeterne var cirkler, og at hastigheden for de her planeter var lige store alle steder på den her bane. Ja. Men så kom en astronom, der hedder Tycho Brahe, og han havde lavet nogle meget præcise målinger af Mars' bane. Ja. Så han havde kigget med sin kikkert hvert aften, og han havde set, hvor Mars var, og derudfra havde han øjet rundt, så den lavede en bane for Mars. Og det han kunne se, det var, at det var ikke cirkler, de her baner, men i stedet for var det en ellipse. Ja? Og så var det også, at hastigheden ikke var lige stor alle steder på banen. Så det skulle han ligesom forklare, og derfor lavede han nogle nye love, som forbedrede det syn, som Copernicus havde på vores solsystem. Ja? Første lov hedder ellipseloven. Ellipseloven fortæller os, at solen står i brandpunktet af en ellipse, og en brandpunkt kan godt sammenligne med et centrum på en cirkel. Man har to brandpunkter for en ellipse, og den første lov, ellipseloven, siger, at det der sker er, at en planet bevæger sig på ellipsebanen, når solen er inde i et af de to brandpunkter. Det vil sige, at faktisk er planeter ikke altid lige så tæt på solen, som på andre tidspunkter på året. Og her skal man lige være ops på, at det faktisk ikke er placeringen på banen, der afgør, om der er varmt eller koldt på jorden. Det er jordens akse, der enten peger ind eller væk fra solen, der afgør, om der er varmt på jorden. Så for eksempel, når vi er herude, så hedder det faktisk den 3. januar. Så der er vi tættest på solen. Og der kan man ikke sige, at der er særlig varmt. I hvert fald ikke her i Danmark. Ja? Så det har ikke noget med det at gøre. Men første loven siger, at alle planeter bevæger sig på ellipsebane med solen i det ene brandpunkt. Ja? Den anden lov kalder vi for arealloven. Og den kan være lidt svært at forstå, men jeg tror, at det går, når man har en god tegning. Ja? Det arealloven siger, det er, at her har vi solen igen. Ja? Vi tager en planet på et eller andet tidspunkt på året, og vi laver en linje, der forbinder solen og planeten. Det kalder vi for en forbindelseslinje. Ja? Forbindelseslinje. Den linje, som forbinder solen og planeten, ja, overstryger et bestemt areal i et bestemt tidsrum. Hvad betyder det? Jamen lad os sige, at vi kigger på et bestemt tidspunkt, og så kigger vi for eksempel 8 dage efter. Ja? Hvor er den planet nu hen? Og så kan vi se, at den for eksempel er nået hertil. Ja? Så kan vi igen tegne en linje mellem solen og planeten, og så kan vi lave et areal, som den linje har overstrøget i det tidsrum, der hedder de her 8 dage. Det her areal kalder vi for A1. Ja? A1. Og det her tidsrum, det er jo 8 dage. I vores eksempel, det behøver ikke at være 8 dage. Det kan også være en måned eller noget som helst. Ja? Okay, nu skal vi kigge lidt senere på året. Og det kan være, at planeten for eksempel er nået dertil. Vi laver igen en linje, der forbinder planeten og jorden, eller planeten og solen,
Og nu er det rigtig vigtigt, at vi tager det samme tidsrum. Ja? Så hvis vi har taget 8 dage her, jamen så må vi også tage 8 dage her. Og så må vi kigge, hvor er den planet hen 8 dage senere. Så vi skal have det samme tidsrum. Hvad siger loven så? Jamen hvis vi igen kigger på det areal, som bliver dannet af den linje, der forbinder solen og planeten, ja, areal nummer 2, så siger loven, at hvis tidsrummet er det samme, jamen så må arealerne være det samme. Ja? Så forbindelseslinjen fra solen til planeten overstryger lige arealer i lige tidsrum. Ja? Så det har en stor betydning for, hvor hurtigt planeten bevæger sig. For man kan jo se, at hvis det her areal og det her areal 2 skal være præcis det samme, jamen så må den ikke rykke sig så meget i det her tidsrum, at den har gjort i det her tidsrum. Fordi hvis den rykker sig lige meget, jamen så vil det her areal være meget større. Og det siger loven, at det må det ikke. Arealerne skal være de samme. Så hvis det her skal gælde, jamen så vil det sige, at i den her strækning, i den her tidsrum har den lavet den her strækning, og i det her tidsrum har den kun gennemgået den her strækning. Så her har den bevæget sig mere på samme tid end her. Så her har den bevæget sig hurtigere end her. Og det gælder faktisk alle planeter. Jo tættere på solen, jo hurtigere bevæger planeten sig. Og hvorfor er det nu? Jamen det har noget med tyngdekraften at gøre. Når vi er tæt på et stort legeme, som for eksempel solen, så vil vi mærke tyngdekraften meget mere, og så opstår der en acceleration her, som gør, at den planet bevæger sig hurtigere. Når vi til gengæld er langt væk fra vores sol, jamen så vil tyngdekraften ikke mærke så meget, så derfor vil planeten sig på ydersiden her bevæge sig langsommere. Ja? Okay, så skal vi lige have tredje loven med. Ja? Og tredje loven har ikke rigtig et navn, men der skal vi først indføre nogle begreber. Det første, vi skal indføre, det er det halve store akse. Halve store akse tegnes med symbolet lille a, og hvad betyder det? Jamen, vi tegner en linje fra den ene yderside til den anden yderside af banen. Den linje kalder vi den store akse. Vi har også en lille akse her, men den har faktisk ikke noget med det her at gøre. Ja? Vi kigger kun på den store akse. Og så siger vi, hvad er så den halve store akse? Jamen, det må være halvdelen af den store akse. Så det her stykke kalder vi for A. Og det er selvfølgelig forskelligt for hvert planet. Jo længere planeten er fra solen, jamen jo længere er den her halve store akse. Så for eksempel, når vi kigger på Neptun, som er den yderste planet, så vil dens halve store akse være meget større end når vi kigger på Merkur, som er den inderste planet. Ja? Så det er lille a. Det andet begreb, som vi skal have betegnet her, det er omløbstiden. Hvad er omløbstiden? Jamen det er den tid, det tager for en planet at komme hele vejen rundt om solen en enkelt gang. Så for jorden er det 365 dage, men for andre planeter er det jo forskelligt. Hvad siger loven nu? Jamen den siger, at hvis vi tager halve store aksen i tredje, og dividerer det med omløbstiden i anden, ja, så får vi altid en konstant. Ja? Og hvad betyder det nu i praksis? Jamen det betyder bare, at jo længere en planet er væk fra solen, jamen jo længere tid tager det at kredse en gang rundt om solen. Ja? Så det giver mening. Merkur, som er tæt på solen, vil have kortere tid for at kredse rundt om solen, end for eksempel Neptun, som er hele vejen ude i solsystemet. Ja? Og hvorfor det lige præcis er i tredje og i andet, det skal I ikke rigtig tænke på. I skal bare forstå, at når den her bliver større, så bliver den her også større, for at brøken kan være en konstant. Ja? Det var det, der var Keplers 3
love. Okay. Så nu må jeg lige sige,